Vi vil gerne benytte lejligheden. Det er jo kun torsdag en gang om ugen. Til at sige glædelig torsdag. Og vi hedder Pleasure Squad, og bagefter der kommer der nogle andre rigtig, rigtig dygtige punkorkester, som kommer og spiller noget dejlig musik. Lad os bare kaste os ud i det. Og allerførst vil jeg lige sige skål. Og så skal I svare skål. Okay. Jeg vil lige sige skål. Sådan der. It's not alright. Yes, sir. I want to show you not to do it. Pretending to be a steadfast whisper. You're my greatest closer to the truth. It's not alright. It's not.